forhold til behandling af ryggen og nakken, rygsøjlen generelt, så er der nogle ting, man skal kunne udelukke, for at man begynder at arbejde på den. Og en af de ting, det kunne være i forhold til diskusprolaps, der vil man gerne, hvis man begynder at arbejde med nogle lidt stærkere virkemidler, det kunne være mobilisering eller noget lignende, så vil man gerne kunne udelukke eventuelt en diskusprolaps, inden den går i gang. Det man kunne gøre i forhold til den øverste del af ryggen, det vil sige cervikalområdet, der kan man lave et tryk ned gennem rygsøjlen, og skulle der være en diskusprolaps, så vil det smertebillede, der eventuelt måtte være, blive større, markant større. Og man vil eventuelt kunne se nogle neurologiske udfald. Det kunne være stråling ud i armene, eller lignende. Kræftnedsættelse for eksempel. Det man gør i al sin enkelhed, det er, at man lige sikrer sig, at Simons hoved den er nogenlunde lige. Så sætter man hænderne oven på hovedet, og så lægger man lidt kraft ned gennem rygsøjlen. Det er ikke vold, det vi skal lave, men det er et fast, solidt tryk ned gennem rygsøjlen. Havde rygsøjlen været kompromitteret her, så havde der været smerter forbundet med det tryk. Man kan selvfølgelig også gå ind og lave noget rotation i nakken, og se om det også kunne give noget smertepåvirkning. Man kan også gøre det, så mens hovedet er drejet, så kan man gå ind og lave lidt tryk igen, for at se om der skulle være smerter. Det er der ikke i det her tilfælde. Ja. Vi har nu testet for eventuelle diskusproblematikker omkring nakken, men vi ser også en gang med diskusproblemer nede i lændeområdet, og det vil vi gerne kunne teste for os her. Det man mange gange ser i forhold til diskusproblemer nede i lændeområdet, der vil det være føleforstyrrelser i det man kalder shortsområdet. Det er i sin enkelhed det område, man normalt vil have shorts, det vil sige omkring skridtet og på benene ned til omkring knæet. Der vil man have en nedsat følelse, eller det vil føles underligt. Så kan man have vandladningsproblemer, eller svært ved at komme af med afføring, eller have meget let ved det, ikke kunne holde på det. Det er altså et tegn på, at det eventuelt kunne være en problematik omkring diskus. Har man det, jamen så for at sikre sig, at det ikke må være diskus, jamen så kan man lave en test for det. Det man gør, det er, at man tager fat i de ben, som eventuelt må have problematik. Det kunne være, at det stråler ned benet eller et eller andet. Så man fat i benet, tager det op, så for at andet ben ikke kører helt med vejen med op her. Ja. Og nu er vores prøveklud her, han er ikke det mest smidige i verden, så vi stopper her. Det man kan gøre for at provokere, om der så eventuelt skulle være noget smerte, det er, at man kan gå op og tage omkring foden, trykke ned, og havde der været en diskusproblematik, så ville det have strålet kraftigt ud i benene og måske ud i tæerne. Og gør det, så skal man være opmærksom på, at det måske være en god idé, at man lige henviser til lægen en gang, inden man begynder at behandle. Ja. Når man tjekker en krop igennem, så er der nogle generelle ting, man selvfølgelig kan holde øje med, og det vil vi lige hurtigt gennemgå her. I forhold til ryggen, jamen det første man vil gøre, det er at gå ind og kigge, om de to sider eventuelt er symmetriske, eller der skulle være noget forskel. Som I kan se på Simon, så har Simon en skade herovre den her skulder, og derfor sidder det ikke helt ens ud med hans venstre skulder. Men derudover så kan man gå ind og kigge på rygsøjlen, skulle den være lige. I det her tilfælde der er den rimelig lige. Man kan gå ind og kigge på skulderbladenes placering. Er de også placeret nogenlunde ens, eller er det ene skulderblad længere ude end det andet? Man kan gå ind og kigge, som jeg sagde før, på højden af skuldrene. Man kan gå ind og kigge på, om nakken sidder, hovedet sidder lige på, eller om det skulle være drejet, så kunne det være eventuelt en låsning i nakken. Man kan gå ned omkring lænden og kigge på, vi har nogle smilehuller hernede i lænden. Gå ind og mærke på knoglerne, sidder de ens, eller er det en lille smule rykket, så kan det også være en låsning hernede, der kunne være tale om. Endelig beder jeg lige Simon om at dreje rundt. Igen. Når man laver sådan en generel gennemgang, jamen nu så går man selvfølgelig ind på den enkelte muskel, der kunne være tale om, og så laver man det, som jeg før har nævnt, det her med smerteprovokation. Det kan man egentlig gøre på alle led, på alle muskler, bare man kender lidt til den anatomi og den muskel, som man skal arbejde med. Nu kunne det være i forhold til skulderen, som vi har gennemgået før, at vi går ind og beder klienten om at gøre det, som skulderen nogle gange laver.
Det kunne også være i forhold til låret, hvor vi beder patienten om at presse benet op. Alt for at gå ind og se, om det den her muskel er noget galt med.